aften og velkommen til endnu en hyggestund i Pølles køkken. Carsten, kom indenfor. Hej. Hej. Og var jeg glad for, at du kunne komme. Jamen det er jeg også. Du skal starte med at have en øl. Skål. Ja. Og jeg har bedt dig om at tage nogle råvarer med. Ja, altså jeg ved, du har taget blomster med til mig. Det er en frisk basilikum. Jeg har hørt, at hvis man har frisk basilikum og hvidløg, så kan man redde næsten hvad som helst. Altså, det skal i maden, det der. Ja. Vi skal jo have en af de mere klassikretter. Jeg har også taget grøntsager med. Det kan holde sig i lang tid, og man behøver ikke have det i køleren. Jeg har taget 5 stykker hakkedreng med. Det er så skide hamrende pisse nemt. Så skal du lige med hvidløget her. Det kender jeg nemlig godt. Og så begynder du bare at stå og hakke i sådan her. Men hvad går du ellers og roder med tiden? Ja, jeg har jo lavet en plade i foråret. Det lyder sgu godt. Men ved du hvad, nu skal jeg se her. Ha? Se, så er den oppe og støde. Så skal du se her. Sådan der, det er der sgu ikke nogen, der skal skade, vel? Hvad side er du tager? Sådan der, og så skal den der. Okay. Sådan der. Der er tæt på Tyskland. Der ligger noget, der hedder Italien. Eller Brasilien, og der kommer det herfra. Ravioli. Ja. Okay. Det er sådan en god vin, det kan jeg godt give dig. Så tager man lige se her. Det er jo skidesmart, ikke? Det er jo kraftigt med, det som mor lavede dem. Hvornår skal hvidløget i? Hvad laver du? Ja, jeg er sådan ved at hakke det lidt. Jamen, så er det fint der. Så gør det ikke. Så skal vi have en lille en. Bund eller bøsse? Hvad siger du? Bund eller bøsse? Ja. Hold da op, bare. Jeg fik altså ikke bundet helt. Nu går jeg over på den slanke linje, så jeg tager lige det her af. Tak. Nu når du er her i studiet og så sportstræner. Det kan jo ikke ødelægge resten af min karriere. Vil det det? Det tror jeg. Tror du det? Det er jo stort set mit udseende, jeg lever af. Nej, og det dufter af krydderier, og nej, det er jo kraftedeme, du. Ja. Hvis man fik sådan noget til hverdag, du, så er det kraftedeme, så det godt ud. Hvad med hvidløget? Hvornår skal det i? Jeg tror, du skal dække bord nu, Carsten. Vi er lige ved at være der. Så pynter vi med grøntsager. Så. Sådan der. 1. 2. Vil du have salami på din bøf? Ej, ja. Nej tak. Jeg tror ikke, jeg vil have salami på. Så den er lidt snavset, så den lægger vi bare ned, så den giver smag. Det ser sgu også godt ud. Med sådan lidt røde åkander, du ved. Sådan, og så skal vi spise. Har du dækket bord? Skide godt. Skal du se her. Vil du have den her, eller skal jeg tage? Det tager jeg bare den. Jeg spildte lidt på den, det tager jeg lige med den her. Vil du have sovs til? Ketchup. Vi ser, om der kommer. Ja, den er god nok. Det er en god overgang. Så får den der. Og jeg er ikke generet, så jeg tager lige et par stykker her. Det ser jo godt ud. Og så laver jeg lige sovsen lige hurtigt her, skal jeg se. Sådan der. Lige have lokum og have løgsovs, den der. Og så ser det så godt ud, det der med, at man lige kører rundt sådan der. Og så siger jeg værsgo og velbekomme. Det ser spændende ud. Det er tættest, du kommer på thai-mad. Og skal vi lige have en bid af det her? Ej, her var fanden godt. Nu er krat. Ej, ja. Ej, for satan, det er godt, du. Men... Men tusind tak, fordi du kom. Tak. Hej. Hej. Vi ses.